Vi skal nu have om filmiske virkemidler. De filmiske virkemidler er films æstetik. Det er måden billederne og lyden bruges, det vil sige films udtryk. De filmiske virkemidler de er med til at fortælle historie og skabe stemning og spænding i en film. Frøperspektiv er en kameravinkel, hvor vi ser motivet nedefra, det vil sige, vi kigger op på motivet. Fugleperspektivet det er en kameravinkel, hvor vi ser motivet opfra, det vil sige, vi kigger ned på motivet. Alt efter om man vælger frøperspektiv eller fugleperspektiv, får filmen forskellige udtryk. Lys og lydsætning har stor betydning i film. Uden lys, ingen billeder. Lyset er med til at påvirke vores oplevelse af en scene. Det er afgørende, hvor meget lys der er, hvor lyskilden er placeret, og om lyset f.eks. er varmt eller koldt. Filmens farver påvirker også filmens udtryk. En farvefilm gengiver de farver, motivet har. Man kan påvirke motivets farver med f.eks. farvet lys eller color grading. Farver det er med til at præge stemningen. F.eks. kan man overveje, at varme farver kan være med i en kærlighedsfilm, eller man kan have kolde farver i en gyserfilm. Klip 1 det er fra side 121 tavs. I klippet der hører vi glas, der splinter, og vi hører også en masse trafikstøj. Blandt andet hører vi biler, der dytter. Underlægningsmusik kan også være lyde, og det er med til at skabe en stemning. Klip 2 det er fra side 143 i tavs. I klippet der hører vi musik. Musikken er dyster og skaber en uhyggelig stemning, og læseren bliver nærmest suget ind i bogens univers. Klipning er meget vigtig for vores oplevelse af filmens forløb og sammenhæng. At klippe betyder at redigere en film, det vil sige at sætte udvalgte optagelser sammen. Et klip er det øjeblik, en indstilling slutter, og en ny indstilling begynder. 2 oplevelser er klippet sammen. Klippetempoet betyder meget for vores oplevelse af filmen. Klippetempoet i en film er afhængig af, hvor lange indstillingerne er. Hvis indstillingerne er korte, er klippetempoet højt. Hvis indstillingerne er lange, er klippetempoet lavt. Klippetempoet er filmens puls. Det skaber stemning og underbygger handlingen og personernes følelser.